Hej alle sammen, velkommen til PowerGamer.dk her. Jeg er forkølet, jeg er syg lige nu, og jeg håber I vil. Jeg er ked af ikke at lave videoer lige nu, men jeg laver lige en video, hvor jeg får forklare jer. Jeg har syg lige nu, og jeg hoster, så jeg undgår lige at hoste meget. Og jeg lyver ikke, jeg kommer ikke til at optage nogle videoer i et par dage, fordi jeg er fucking forkølet, hvis I er i tvivl. Og mine Skype-venner, de skal I se den her video, hvis I vil så se den. Og jeg kommer ikke til at spille Power Survey Game lige nu, fordi jeg kan høre med stemmen og alt muligt. Og hvis det ikke godt går over en måned, så må I hygge med den video, som jeg... Og det er ikke noget, der er farligt. Bare roligt, det er ikke sådan noget, der er farligt. Det er noget, alle har. Og jeg kan ikke miste min smagsløg, det er fucking røv. Så jeg håber, I kan høre den her lille video. Så drenge, så håber I forstår det. Jeg ikke kommer til at optage sådan nogle videoer. Og ja, jeg vil godt bare lave lige nu. Så fordi jeg har underbukser på, hvis de er i tvivl om det. Men jeg har forkølet, og jeg kommer ikke til at optage nogle videoer. Og jeg kommer ikke til skole i morgen, fordi forkølet, og jeg er mulig lort. Så jeg håber, I synes, de videoer er gode, men jeg er ikke rolig for den, siger jeg kommer til at optage en video. Hvis I så tænker sådan, nå, han kommer ikke til og jeg gider ikke til, at jeg skal sidde og rejse mig op, og så skal jeg begynde at spille computer. Jeg tror ikke, det hjælper en skid. Jeg har prøvet det en gang, men det hjælpede lidt en smule, og så blev det værre til sidst. Og måske kommer stemmen til at blive anderledes efter et par dage. Og jeg kommer til at stemme lidt dybere, til at have det bedre. Så ja, drenge, jeg håber I synes de videoer, næste video kommer ud, så ja. Tak for at I så med, og jeg håber vi like den her video og skriv i kommentarerne, men det kommer I til. I bør ikke kommentarerne nok, men det kan ikke gøre I sikkert, at jeg kommer computer svare på beskederne. Så ja, jeg ses drenge, og jeg er jo for en sikkert her foran, det er fordi jeg er bare sådan en fan. Så håber I like og subscribe og like den her video. Det er ret. Jeg håber der kommer 10 likes på den her video. Så vi ses.